Hej med jer, og velkommen. Vi skal ud på en lille hyggelig køretur. Vi skal have en lille snak om det at tage et kørekort. Eller rettere sagt, det er at have et kørekort. Og først og fremmest vil jeg gerne sige, hvorfor jeg har lyst til at lave den her video. Det er fordi, at flere af mine kollegaer, som tilbyder kørekort med kørsel i biler med automatgear, begynder at få kritik af forældre til dem, som har taget kørekort. Fordi de føler ikke, at de på grund af de 7 kørelektioner, man minimum skal have, er nok undervisning til at køre en bil med manuel gear. Så de føler lidt, forældrene står lidt med følelsen af, at de selv skal lære dem at køre bil. Og det kan godt virke for nogen lidt forkert, at man skal hjælpe sine børn til at blive bedre bilister. Det er nu engang sådan, at reglerne siger, at man kan få et kørekort i dag, hvor der bliver skrevet kode 148 på. Det betyder, at man ud af de 24 i alt kørelektioner, man skal have, der er 4 på banen, 16 i skolevogn, og så er der 4 på banen igen. Ud af de 24 skal 7 af dem foregå i en bil med manuel gear. De 4 af dem må være på banen. Grunden til, at jeg synes, det er smart, hvis man gerne vil ud og køre med automatgear, det er, at det er nemmere at lære. Der er en pedal mindre, du skal bruge. Du skal ikke skifte gear. Du kan forholde dig hurtigere til den trafik, du møder. Grunden til, at jeg vælger at køre med, som det er pt. Nu, kun med manuel gear, det er, jeg siger først og fremmest, min køreskole har råd til at have en bil. Jeg har ikke råd til 2 biler i køreskolen. Det vil simpelthen ikke være rentabelt for forretningen. Så jeg har en bil, så jeg valgte at gå med manuel gear. Fordi det giver ikke nogen begrænsninger, og det kan læres. Nogle bruger mere tid på det end andre, og det kan have meget at sige, hvilken baggrund man har. Hvis man har kørt traktor eller har kørt knallert med gear, hvis du har kørt noget med gear inden, så er det nemmere at omsætte det til en bil med gear. Har man aldrig nogensinde kørt noget som helst, ja, så tager det tid, og ja, så er der risiko for, at man skal have en ekstra køretime eller 2, men det kan læres. Det man skal huske på, som forældre til et barn, der lige har fået kørekort. Nu tager vi udgangspunkt i den her kode 148, hvor man må køre begge dele efter en bestået køreprøve, altså både manuel gear og automatgear. Man har taget de fleste køretimer i en bil med automatgear. Man har som udgangspunkt minimum 7 timer i en bil med manuel gear. Så kommer man til køreprøve i automatgear, så kommer man hjem, og så skal man køre mor og fars bil, der har manuel gear. Så er oplevelsen, at nogen sidder, de synes ikke, de har kørt særlig meget med manuel gear. De føler ikke, at de er gode til det. De føler ikke, de har fuldstændig styr på det. Og det er heller ikke kravet for, at man kan bestå en køreprøve og få et kørekort. Det man også skal huske på, når man nu får et kørekort til bil, så får man også kørekort til at køre med en trailer. Der er ikke nødvendigvis nogen kørelærer, der sådan bruger ret meget tid på at undervise ens elever i at hægte en trailer på. I må køre med op til 750 kilo trailer. Der er ikke nogen, der fortæller jer, hvordan man kobler en trailer på stik for at sørge for, at låsemekanismen er korrekt sat på. Det kan også være forældrenes opgave at vise dem det. Man får også kørekort til en knallert. Både en lille knallert og en stor knallert. Eller man ikke nødvendigvis nogensinde har siddet på en knallert. Så skal man finde ud af, en lille knallert, den må køre inde på cykelstien. Men hvis vi køber en stor knallert, altså en knallert 45, så skal den jo køre ud på vejen. Det er der ikke nogen, der har undervist eleverne i forbindelse med et bilkørekort, men de får kørekort til det. Når man får kørekort til bil, får man også kørekort til alt, hvad der hedder traktor- og motorredskaber. Det vil sige, 17-årige Gustav eller Magdalene, eller hvad end personen hedder, får altså også kørekort til en kæmpe stor majtasker. De må også køre kæmpe stor traktor med 2 store kornvogne. Det er der ikke nogen, der har undervist dem i forbindelse med kørekortet. Det er forældrenes opgave at hjælpe dem på vej. Eller hvis det er i forbindelse med en traktor, landmanden. Så der vil altid være noget undervisning forbundet med at blive bedre bilister. Når man har været til at køre på, er man ikke nødvendigvis den bedste bilist i hele verden. Det er man per definition ikke. Men man har vist, man har kunne være til sin køreprøve, man har svaret på 3 tekniske spørgsmål angående bilen. Og så er man ude at køre 25 minutter i den pågældende bil. Så der beviser man, på dagen, der var jeg klar til det. Jeg forholdt mig til de situationer, jeg blev stillet ud for. Det kan være en parallelparkering, det kan være bare rundt om et hjørne, det kan være forskellige øvelser, men også bare det generelt at komme rundt i trafikken. Og det med automatgear eller manuel gear, det er ikke det springende punkt her. Men det viser, at de var skarpe på dagen. De var dygtige nok til prøven. Det kan også være, at der i familien er en, der kører rundt på en 3-hjulet motorcykel. Den er indregistreret som en bil. Der er ikke nogen, der har undervisning i at køre på 3-hjulet motorcykel. Der må man prøve sig frem. Så handler det om at finde et oplagt sted at prøve. Det er jo ikke nødvendigvis nede i byens centrum, man lige skal begynde at øve i at køre i en morfars bil eller sin egen nye bil. Det kan være en rigtig god idé at komme ud på landevejen og køre. At man spørger mor og far ad. Vil du ikke lige tage med mig ud og hjælpe mig med at blive bedre til at køre bil? Eller vil du ikke tage med ud og hjælpe mig? Fordi jeg kan ikke nødvendigvis høre
på bilen, hvornår den skal skifte gear. Det er jo ikke alle biler, der for eksempel har en omdrejningstæller. Det er heller ikke alle mennesker, der har tid og overskud til at kigge på en omdrejningstæller og vide, hvornår er det godt at skifte gear. Det er jo også forskelligt, om vi kører ind i byen, om vi kører på landevejen, eller vi kører på motorvejen. Så er det forskelligt, hvordan vi skifter gear, eller hvornår vi skifter gear. Jeg underviser mine elever i, når vi kører ind i byen, så springer vi som udgangspunkt ikke nogen gear over. Starter første gear, over hurtigt op i anden, op i tredje og i fjerde gear. Når vi kører på landevejen, springer vi ikke i de første 3 gear over. Vi kører første, vi kører anden, vi kører tredje, men så kan vi godt give den lidt gas, og så gå direkte i 5. gear. Så der kan vi springe 4 gear over. Vi kan også tage 4 gear med, og så springe 5. gear over, så gå direkte i 6. gear. Igen, det er jo ikke alle biler, der har 6. gear, det har jeg fuldstændig forståelse for. Men at man har forståelsen for, at man er jo ikke fuldstændig færdiguddannet, når man står med et kørekort. Der vil være usikkerhed forbundet med at være en ny bilist. Som eksempel, da jeg havde fået mit kørekort, der kommer jeg ud og kører. Jeg havde købt min egen bil. Jeg var i lære som kok på daværende tidspunkt. Så et par dage efter jeg havde fået min bil, så kører jeg en tur. Så kommer jeg ned til et kryds, og så holder jeg stille. Jeg holder måske 10-20 sekunder og venter, indtil det slår mig. Shit man, jeg skal sgu da selv finde ud af, om jeg skal til højre eller til venstre. Fordi jeg havde ventet mig til, at jeg havde fået at vide af min kørelærer, du skal til højre i næste kryds. Så der skal man lige selv tænke over, når jeg skal selv finde ud af, hvor jeg skal hen af. Jeg skal selv kende ruten. Så det her det er lige så meget et opråb på mine kollegaers vegne, som kører med automatgear. Der er også nogen, der vælger at køre 100% med automatgear. Så må de kun køre med automatgear efter deres køreprøve. Der er også dem, der vælger at køre 100% med automatgear. Der kan være forskellige årsager til det. Vælger man det, så er man begrænset mere på sit kørekort, så må man kun køre biler med automatgear. En anden lille ting, man også skal prøve at tænke over, det er for eksempel dem, der tager kørekort i min køreskole eller alle andre køreskoler i Haderslev. De elever, de er jo fritaget for at køre i tunneler. Det er jo en del af pensum, det er at køre tunneler. Men vi har ikke nogen tunneler, der er tæt nok på, så der er givet en dispensation, så de er undtaget fra at køre i tunneler. Dem har vi kun om i teori og ser billeder af dem. De elever, der tager kørekort på Bornholm, de er undtaget fra at køre på motorvej. Fordi der er ikke nogen motorvej på Bornholm, så det har de kun i teori. Det vil sige, at første gang de skal på en motorvej, så er de altså på egne ben. Så har de et kørekort og skal hjælpes og vejledes, hvis der er nogen ved siden af dem, ellers så er de på egne ben. Og sådan er der forskellige regionale forskelle i Danmark. Så det er altså ikke fordi, vi ikke vil lære vores elever at køre med manuel gear eller med automatgear. Det handler om, hvad der giver bedst mening for eleverne. Så de bliver trygge i at køre bil. Så de kan nå at opfange de her situationer og signaler, de skal nå at opfange for at komme sikrest muligt igennem trafikken. Og man skal huske på, at der er altid en mulighed for at ringe til en kørelærer, også selvom man har et kørekort, og købe en køretime, også selvom man har et kørekort. Nogle kalder det for en opfriskningstime. I kan kalde det lige præcis, hvad det vil. Husk på, når man har et kørekort og gerne vil have sådan en ekstra køretime, eller en opfriskningstime, så kører vi jo ikke rundt med skolevognsskilt på, så der ikke er nogen, der sidder og mistænker jer for, at I har mistet kørekortet. Min bil, jeg kan jo pille sidespejl, ekstra sidespejl af min, jeg kan pille skiltet af, så det ikke er meget tydeligt, at det er en skolevogn. En anden ting, igen, det kan også sagtens være i skolevognen, så er der et hjælpesystem i forhold til at lave en parallelparkering. Det kan være, at der er bakkamera, det kan være, der er linjer, man kan følge ved hjælp af displayet og kameraet, og så kommer man over i mor og fars bil. Der er ikke et kamera. Igen, så er man nødt til, også som den, der lige har fået et kørekort, også at bede om hjælp. Siger, kan du ikke lige hjælpe mig, fordi jeg synes, den er meget anderledes at køre den her. Og så få noget hjælp til en, der kender bilen, og få en køretur. Der er kun én måde at blive bedre på, det er ved at øve sig. Og så bruge det udgangspunkt, man havde fra ens køreprøve, at man kan komme stille og roligt rundt i trafikken, har nogle gode orienteringer, kan finde ud af at placere sig rigtigt og følge med trafikken. Jeg har også set biler, hvor der sidder et klistermærke på bagsmækken, hvor der står ny bilist i trafikken. Så spørger jeg bare, hvor lang tid er man en ny bilist i trafikken? Er det indtil man selv føler, at man har styr på det, eller er det indtil andre føler det? Hvor lang tid skal man køre rundt med sådan et klistermærke på? Så det er lidt en falsk tryghed i min verden, og lidt håbet om, at andre er mere tilgivende overfor en. Og det kan også sagtens være, at folk er det. Det er også derfor, vi har skolevognsskilt på bilen, men det virker jo heller ikke altid. Folk er også i skolevognen. Folk kan også sagtens sidde og fægte med arme og ben, er også i skolevognen, fordi vi ikke kommer afsted lige med det samme. Men vi bruger lige lidt længere tid på en ting. Vi bruger lidt længere tid på at lave en parallelparkering, eller på at bakke ind i en bås, eller på at starte op og bakke. Der kan være alle mulige forskellige scenarier. Så, mine damer og herrer, hvis der er nogen, der er utrygge ved at køre i deres egen bil, eller køre i en bil med et anden type gear, end det de føler sig trygge ved, for eksempel at de har kørt med automatgear i skolevognen, og føler sig utrygge ved at skulle ud og køre med manuel gear, ring til en kørelærer, bed om en opfriskningstime i en bil med manuel gear. Hvis han så ikke tilbyder manuel gear, så find en anden kørelærer. Værre er det ikke. Om man er ung, voksen, det er fuldstændig ligegyldigt. Det kan også være et julegave til ens mor eller far. Men ved, det kan være, det bliver årets største julegave-hit. 2 køretimer. Hvis man skal have 2 køretimer med mig, koster det 1.400 kroner. Kan man have en enkelt køretime, koster det 700 kroner. En undervisningslærer
lektion er som udgangspunkt 45 minutter. Så har man 2 køretimer, så er det 1,5 time, man kører, og det er koncentreret kørsel. Det er ikke en masse, vi holder ikke kaffepauser undervejs, eller ind og købe franske hotdogs eller noget som helst på turen. Der er vi fokuseret på det, vi skal. Ikke, at man ikke kan hygge sig, ikke, at man ikke kan høre musik undervejs, men det er det, det handler om. Det kan også være, at man har en søn eller en datter, der er ved at tage kørekort, og godt selv kan fornemme, at de er lidt usikre på det. Så i stedet for at give dem en ball t-shirt, eller en ny kasket, eller en ekstra halskæde, give dem en ekstra køretime eller 2. Så et kørekort her, det gælder som udgangspunkt for resten af livet. Der kan der selvfølgelig være ting og sager, der gør, at det bliver forældet, eller man ikke får det fornyet. Men det kan være den bedste investering, man overhovedet kan give sine børn. Trygheden bag rattet i en bil. Og på den note, så vil jeg sige tusind tak, fordi I syttede med hele vejen den her vej. Og som jeg har en fuldstændig fantastisk dag. Vi ses derude. Moin.